Hej YouTube, længe siden. Det er ved at være et år. Jeg ved slet ikke, hvad man gør. Jeg skulle lige til at sige noget, og så... Hej YouTube! Okay, jeg siger bare det. Men det er også godt, fordi det bliver ved en start, så bliver det ikke så seriøst. Det er over et år siden, jeg har lavet en video herinde. Og Julie, hun lavede en video sidste uge, og det gav mig virkelig lyst til at lave en video selv. Men at sige... Kom ind i Toba, bare cyklede derude. Jeg blev færdig med House of Sky and Breath i sidste uge, som I kan se, 800 sider. Det er 200 Crescent City. Og lad mig være ærlig og sige, at jeg var ikke lige så vild med den, som jeg var om den første. Den var sådan lidt mere langtrukken. Jeg var en lille smule mere forvirret over, hvad plottet egentlig var, og hvor det var, vi skulle hen af. Noget af det, som Sarah J. Maas virkelig kan, så er det at skrive karakterer og skrive slutninger. Og den her slutning, det var så fedt. Så den endte alligevel på 4 ud af 5 stjerner. Og den første, House of Earth and Blood, den gav jeg 5 ud af 5 stjerner. Så virkelig, altså generelt en virkelig god serie. Og hvis man hopper ind på den video, som Julie lavede i sidste uge, så vil man kunne se, at vi har været på Egeskov Slot. Vi blev inviteret af Politikken. Og det er simpelthen fordi, de har lavet bogreception på den her bog, Ulykkens År, som er noget historisk drama, der foregår på Egeskov Slot. Så det er sådan, jeg vil ikke sige, det er ikke autobiografi. Nej, det kan det heller ikke være. Det er faktisk imponerende, for det kunne foregå i 1870'erne. Det er ikke autobiografi. Glem, hvad jeg sagde overhovedet der. Altså, det er stadig fiktion, men det tager udgangspunkt i nogle virkelige hændelser. Noget af det er virkeligt, og noget af det er fiktion. Den begyndte jeg på i sidste uge, og er 181 sider inden. Og den er cirka 450. Jeg vil sige, at jeg har... Hvor nåede jeg fra? Det her bliver rigtig irriterende at klippe, det ved jeg allerede. Jeg vil sige, at den starter virkelig, virkelig fedt ud. Vi følger sådan ret mange karakterer her på Egeskov. Vi følger både nogle stuepiger, og så baronen og hans familie. Og så er der ligesom nogen, der skal giftes, og så sker der alle mulige crazy ting lige her på dagen op til, hvor de skal giftes. Altså baronens søn, som skal overtage Egeskov Slot, og så en, der hedder Adele. Og så sker der alt muligt crazy. Og det vil jeg selvfølgelig ikke spoile her. Mig og Julie, vi blev spoilet den dag, hvor vi var ude på Egeskov, fordi vi sad lige over for Greven og Anne-Grethe Bjarup-Riis, som har skrevet bogen sammen med Thomas Rydahl, og så prinsesse Alexandra. Så vil sige, det var lidt angstprovokerende, at vi lige satte os der. Altså det var ikke fordi, der var bordkort eller noget, så vi endte ved et tilfælde foran dem. Det var noget af en oplevelse. Men som sagt, gå ind og se Jules video, så kan I se, hvordan det var på den dag. Virkelig hyggelig dag. Fantastisk dag. Smuk dag. Så planen i den her video, det er, at jeg skal læse videre i Ulykkens År. Og forhåbentlig gøre den færdig. Og så planen, at jeg skal læse noget andet. Og jeg ved ikke, om det skal være en lydbog, jeg skal have ved siden af, eller om det er en anden fysisk bog. Det må jeg lige finde ud af. Og jeg har heller ikke lige helt gjort nogle tanker om, hvad det skulle være. Det kommer på et tidspunkt. Nu har jeg næsten snakket i 7 minutter, men du får lige klippet det her ned her, fordi at jeg vrøvler rigtig meget. Men velkommen til den her video. Jeg håber, I vil følge med. Vi ses derude. Lige nu der er det formiddag, og jeg sidder med oversættelsen. En oversættelse fra High Reader, en svensk oversættelse. Og det er en dystopi, og det er virkelig nice. Og jeg glæder mig til, at folk skal læse det. Hvad siger du, Alban? Alban, han sørger lige for, at jeg gør arbejdet ordentligt. Planen i dag, det er bare, at jeg skal sidde og oversætte her. Jeg er nået til kapitel 9 ud af 45, tror jeg. Så cirka en fjerdedel. Snart en fjerdedel. Bagefter, der skal jeg selvfølgelig læse og nyde det gode vejr, som I kan se herude. Altså det er et perfekt udsigt, jeg har. Jeg kan se her, det er ude til træerne, og så er der bare natur. Derovre er der en lille sø, og nu har de så lige pløjet marken, fordi de skal så noget. Der er virkelig bare udsigt. Altså, hvis det her det ikke er en god arbejdsplads, så ved jeg ikke. It's perfect. Der kommer stolper i haven, fordi nu er græsset groet, og vi skal have hegn. Og Alban, han glæder sig ufattelig meget. Er det ikke rigtigt, Alban? Så du skal få en have? Alban? Glæder du til at få en have? Du kan løbe ud i græsset. Nå, det bliver dejligt. Så bliver fandme arbejdet på. Ja. Ej, det bliver godt det herinde der.
Ja, det bliver rigtig godt. Prøv at se. Ja. Jeg kan ikke komme ud derhen nu. Hverken dig eller jeg. Alban. Nu kan vi ikke løbe nogen steder. Nej, det er slut. Det er slut. Ja. Ej, jeg glæder mig Men til altså, Alban skal ud på den her græsplæne. Du ligner også en rigtig håndværker. Gør det? Ja, det gør du. Man kunne forestille sig, hvis jeg stod sådan her, at vi kunne tage nogle fede billeder af mig. Ja, skal jeg gøre det? Nej, det er noget måske dumt, jeg har. Det er lidt sømandsagtigt. For den her I er i gang med at Ja. arbejde på i stedet for. Præcis. Faren har bare taget resten. Au, for satan. Nej. Så det var bare lige endelig så. Det er fint, det er. Så er hegnet klar. Og vi er klar til at skulle klar, have lille ko? køerne på græs. Hvad? Nej, Alban! Det Det er din have. Juhu! Ej, hvor er det godt. Nå. Nu har jeg sat mig udenfor med min bog. Skal læse lidt. Solen skinner. Det er varmt. Der er en lille smule blæst. Men når man ligger her på hestekittet, så kan man ikke mærke noget. Så koger man. Så ja, læsetiden. Fik du lige det på en video? Ja. Jeg har simpelthen fået besøg af selveste Julie Lap. Nå, jeg ved. Er det dig? Det er mig. Selveste. Ja, I sidder bodyreader. Ulykkens år. Jeg har lige kommet til del 3. Ej, hvor godt. Perfekt. Klapjagt. Hvad sidder det på? 245, tror jeg. Nå, du er afsted. Jeg er på side 208, kapitel 40. Dejligt lige nu. Nu begynder det at være en rar temperatur. Jeg føler os lidt stegt herude, og jeg har hoppet i shortsene. Shit, det skinner. Det bliver så bleg. Uh, Ved du, hvad skal vi have til aftensmad? skal jeg lige gå lidt ned frem, eller hvad? Ja, det havde jeg da håbet. Det ved jeg ikke. Hvad har du lyst til? Hvad kunne herren tænke sig? Vi kunne lave noget med nogle grøntsager. Det har vi... Det er godt udgangspunkt i hvert fald. Ja. Ja. Vi kan også lave nachos. Ja, det havde jeg siddet og tænkt på. Er det rigtigt? Ja. Det var bare fedt, at vi lige gik fra grøntsager til nachos. Ja, kunne lave nachos og grøntsager. Det kunne faktisk godt. Gør noget med så. Og se Megafamilie måske? Megafamilien er vi i gang med at se sådan et britisk program, hvor det er en familie med 22 børn. Og så er det bare deres hverdag, og det er meget kaotisk, Ja. og det er fantastisk. Ja. Lidt ligesom at bo herude. Kaotisk og fantastisk. Ja. Så skal det spises. Og nok lige den nemmeste omgang mad, vi fik lavet. Gulerod? God gulerod. Ja, vi skal have nachos. Ja. Prøv lige at se herinde. Vi har fået 2 bogreoler herinde. Det ved jeg ikke, om folk har set på Instagram. Kan jeg lige få sådan hurtigt, hvis I ikke har set det. Bøger overalt. It's amazing. Ost overalt. Bryster? Nej, ikke bryster. Ost. Nå, ost! Jeg var sådan bryster. Ja. Megafamilie. Josh er ikke god. Nu skal jeg finde ud. Nu skal jeg gå ud. Hej. Hvor klon. Vil du have dejlen op der, eller skal jeg bare... Kom så. Så godt. Ja, men det forstår jeg ikke lige helt, hvad der foregår. Det var helt forvirret ud. Det er virkelig bare. Hvad fanden foregår der? Vil du med ud? I din have? Skal vi ud? Havetid. Det er dejligt. Nå. Han er sådan lidt, det gider jeg fandme. Han er sådan, det var alt for langt. Prøv lige at se her. Ej, hvor er det skønt. Altså, man får lidt lyst til at bade i det, men det er lidt for grumset, det her vand her. Og
Og jeg ved jo aldrig, om der kunne være en søslange eller to. Nej! Julia vinker, kan man se hende? Nå, der! Ej, du brænder dig. Den er meget varm. Jeg har lige siddet og sagt, jeg tror ikke, du skriver, at den er meget varm, så jeg lavede den der, jeg skal lige mærke selv. Det er jo kaffe latte. Kaffe latte? Resterne fra, resterne fra det, der skulle i, nej det ved jeg ikke, jo, skulle det i de poser, I pakket til, til festen. High Reader-festen, som er på lørdag. Ja, det er jo faktisk ikke sagt endnu, men på lørdag, der skal vi til High Reader jubilæumsfest i København. Med forfatterne og nogle andre bogbloggere og... Kendte. Men Dina kommer ikke, desværre. Ej, så vil jeg ikke have billetter alligevel, så er jeg... Nå, Julie kommer ikke alligevel. Nej. Altså. Får vi så kaffe latte. Ja, nu drikker vi kaffe selvom klokken er 7, og vi... klokken er 7. Jamen, det er alt for sent i forhold til, at vi går i seng klokken 9. Det har vi faktisk ikke gjort tidspunkt. Nej, det er faktisk klokken 11. Ja, altså jeg var faktisk overrasket i går. Ja, det er nok alt det gode vejr, der. Ja, det tror jeg faktisk. Det man kan være udenfor. Ja, så nu skal vi læse. God formiddag. Jeg får lige en kop kaffe. Min anden kop kaffe. Og så om oversættelsen. Jeg er halvvejs i kapitel 12, så der er fremskridt. Det er mega fedt. Klokken den er snart ved at være 11. Jeg har egentlig været i gang siden klokken 8, og kun lige holdt lidt pauser med morgenmad. Og nu tager jeg lige en time mere, inden jeg skal ud og løbe, og så tilbage og oversætte igen. Og så skal jeg selvfølgelig læse senere. Skål på det. Jeg er god med det her skum her. Så kan I lige se her, hvad det er, jeg sidder og oversætter. Det er svensk dystopi, mørkt paradis, bare den stærkeste overlever. Jeg ved ikke, om mit svensk er så godt. Så er jeg klar til at løbe. Jamen, prøv lige at se det her løbevejr her. Amazing. Farm i baggrunden. Blå himmel. En lille smule vind, og det er jo perfekt, når man skal løbe. Nu må vi se, om det bliver en 5'er, eller om det bliver en 7'er. Det finder vi ud af på vejen. Så skal jeg høre Billie Eilish's nye album. Jeg har jo hørt det mange gange før, men det er 43 minutter, så det passer lige til sådan en god løbetur her. It's perfect. Og der har vi Julie Lap som moralsk support. Og Alban. Fem kilometer. 2 kilometer tilbage. Ja. Det er fandme varmt. Det er godt, det blæser en lille smule. Ellers havde det været helt færdigt. I made it. Hov. En løbehund. Mama, I made it. Mama, I made it. I did it. Hej. Nej, det var for tæt på. Hello? It's me. It's me you're looking for? No. No? Jeg spiser frokost. Jeg spiser ostemadder og æg. Altså, mit øje er mega rødt, og det er fordi, jeg har pollenallergi. Det er ikke fordi, jeg sidder og grædt. Er du grædt? Nej, det er ikke fordi, jeg sidder og grædt. Det er så ret imponerende, hvis kun var det ene øje. Nå. Det kan man godt. Det kan man sagtens. Du er lidt ked af det. Lidt ked af det, ja. Så er det kun det ene øje, der græder. For satan! 50 Shades of Grey eller et eller andet her. 50 Shades of Grey? Jeg fandt på, at den bliver med en reklame-ting. Åh. Ej, det er ikke vildt til at se den. Nu er jeg klar til den sidste halvanden times redigering. Oversættelse. Før jeg kan holde fri for i dag. Så det er planen. Jeg tænker bare, at jeg skal gå i krig, og så bagefter skal jeg ud og ligge i haven. I det her fantastiske vejr. Nu kan jeg så sidde og kigge ud på det. Det er så skønt. Hej Alban. Skal du hjælpe mig med at finde en bog? Jeg skal finde en lydbog, men jeg kan ikke finde ud af det. Jeg skal finde ud af, hvad jeg skal læse. Og jeg er jo i gang med Ulykkens År, og den er god, og den skal jeg fortsætte med. Men jeg vil også gerne have noget, jeg kan lytte til. Så når man lige laver mad, gør rent, lige går en lille tur og sådan noget. Så ja,
det er det, jeg vil prøve nu her. Det er både en fordel og en ulempe, at man har så mange bøger. Der er jo så meget, man kan vælge imellem. Men det bliver også lidt uoverskueligt. Okay, luksusproblem. Fuck, det lød irriterende. Altså, jeg gad virkelig godt at drikke, eller ikke drikke. Jeg gad virkelig godt at læse den her, Når de døde rejser sig. Som er en gyser, jeg har modtaget af Falco. Det er sådan en lille en. Den gad jeg godt lytte til, men den er ikke ude på lydbog endnu. Og jeg ved ikke, om den nogensinde kommer på lydbog. Men den er kun 180 sider, tror jeg. Og det er en retelling af The Fall of House of Usher. Altså på dansk. Huset Ushers fald. Skrevet af Edgar Allan Poe. Så det gad jeg virkelig godt læse. Ellers så er der også Holly af Stephen King. Men det vil jeg også gerne læse fysisk. Den er lidt for tyk til, at jeg skal lytte den til lydbog. Jeg vil gerne have noget, der er lidt kortere. Der er også den her serie Brede Kvinder af Katrine Marie Guldager. Og der har jeg lyttet til Birgitte med TH og den blå af dem her, der hedder Endnu en dag i Guds gaverværk. Jeg tror, Julie er i gang med at læse den, eller har lige lyttet den eller et eller andet. Og der mangler jeg kun den her. Jeg hører, hvad du siger. Så det kunne godt være, at jeg skulle tage den, fordi så har jeg jo lyttet til dem alle sammen. De er nemlig sådan rimelig korte. Og det er Iben Hjejle, der læser dem højt. Så god. Og så er der også den her, men jeg ved ikke, om den er kommet på lydbog endnu. Intet ved. Den har Julie sagt, skulle være rigtig god. Det er sådan noget med en, der arbejder på et psykiatrisk hospital. Og den er heller ikke så lang. Det er sådan nogle bøger, jeg gerne vil lytte til. Det går rimelig hurtigt. Og det er altså ikke, fordi jeg skal være hurtigt færdig med dem, men det er, fordi jeg kan bedre lige overskue og begynde på en, der ikke er så kæmpe lang. Nu parkerer jeg lige tankerne her, og så går jeg ud og læser i Ulykkens år. Så læsetid. Jeg føler mig godt krydret i ansigtet. Altså, fordi jeg er så rød. Eller rød er jeg ikke sådan direkte, men jeg kan godt mærke, at jeg får meget sol. Og nu bliver jeg sikkert ramt af nakken. Men jeg vil gerne være udenfor. So, that is what I'm gonna do. Woohoo! Op med benene. Og læsetid. Kommer du med ud og skal læse? Ja, det er ikke sådan okay. Nej, det er perfekt. Jeg er mere bange for at blive brændt af. Vandmelon. Så er der bare iskaffe og alt muligt. Iskaffe? Så er det sammen der. Ja, Altså, bøger. Ja. Ja. Det er imponerende. Ja. Ej, du har også puttet is i. Ja, is ikke. Ej, hvor vi fjoller. Elfan. Elfan. Den er så dum på den. Ja. Skal du have det lige på igen? Du er pæn med den. Du får ikke solen i øjnene, så kan du det. Ja, det var godt. Du er så sød, Elfan. Vi har lavet mad. It's perfection. Jeg venter til det kommer lidt. Jamen prøv at høre. Nu kommer der lidt tomater på. Se. Nej! Den er flot nu. Se, nu er den flottere. Ej, nu bliver den rigtig god. Det er sådan det billede, man ser på Wish, og det man får med hjem. Ja. Så har vi taget på picnic. Ja, her er klokken... Taget langt, hva'? Ja. Ja, meget langt i forhold til, at terrassedøren er lige der. Jo. Hvad er klokken 8? Det ved jeg ikke. Ja, vi har sat os her med popcorn, Earl Grey tea og vores body read af Ulykkens år. Det er rimelig hyggeligt, og så har vi jo solen der, som går ned bag ved træerne dernede et tidspunkt. Det er simpelthen så flot. Jeg har også hoppet i hættetrøjen, selvom det faktisk lige er lidt for varmt til det. Hold så op med blæse. Ej, hvor den dum. Jeg skal bare tage sådan en flot shoot. Ja. Solnedgang. Nej. Dobbelt af piskesmæld. Det er sådan helt stille nu. Der er ikke lige så meget vind. Ja. Så bare ligge og kigge heroppe i trætoppene. Hvor er Elfan? Nå, hvor cute. Vi har gang i et ostebord. Det er torsdag aften. Sidste jeg vloggede, det var i tirsdags. Så ja, jeg har bare stået på arbejde og læsning.
og hygge. Og nu er der mere hygge. Og Bachelorette. Og Bachelorette. Meget vigtigt. Jamen, det er det vigtigste. Og vi er bagud med et afsnit, så vi har 2 afsnit. Ja. Det er godt. Nu tager jeg altså. Ja, gør det. Ups. Og det er typisk også på verdens mindste bord, der skal vi lige have den største anretning. Ja, vi skal ikke risikere at sidde der ved spisebord. Nej, det skal vi godt nok ikke. Det er ikke hyggeligt. Det vil være synd at bruge det. Det er virkelig ikke hyggeligt. Så jeg skulle på vandring. Det er fredag. Jeg hopper lidt rundt i dagene lige nu, kan jeg godt fornemme. Men jeg er på vej til København. Jeg skal sove hos en veninde til i morgen, hvor der er High Reader Fest. Jubilæumsfest, hvor der kommer en masse søde forfattere og bogbloggere. Og ja, hvor vi bare skal have en mega hyggelig dag. Og det glæder mig virkelig meget til. Jeg skal op tidligt klokken 6:30 eller sådan noget. 6:30, fordi jeg skal være derinde klokken 8 og gøre klar til, at de kommer klokken 12. Så jeg tager simpelthen mod København nu. Jeg har selvfølgelig min taske med alt det nødvendige og min bog, så jeg kan læse i bussen. I forhold til ulykkens år, der er cirka, jeg tror jeg var 265 sider inde. Så der er jo sådan ikke rigtig sket noget de sidste par dage. Eller hvad kan man sige, jeg læser jo rigtig meget i forhold til den oversættelse, jeg sidder med. Det var en helt anden bog. Nok paradis. Sød hest i baggrunden. Men jeg tænker, det laver jeg om på nu. Nu har jeg lige cirka 2 timer. Jeg har lige en halv time med bus, og så har jeg 2 timer i en anden bus til København. Så der tænker jeg, der er masser af tid til at læse. Jeg er lige på vej ned til metroen for at tage metroen til Kongens Nytorv, hvor jeg lige skulle have en drink med nogle venner på Da Vinci Bar. Det bliver virkelig hyggeligt. Jeg skal lige finde min metro. Jeg er jo så totalt forvirret. Omgangen kommer en halv minut. Løs! Nej. Ostepopstiden. Godmorgen. Det er lørdag nu. I dag så holder High Reader nemlig jubilæumsfest. Klokken er ved at være 9. Vi skal ned og klargøre til kommer en masse mennesker klokken 12. Det er mega fedt. Så nu går jeg lige her på Maps, så jeg kan finde vej. Strandgade. Det er den vej, jeg skal. Jeg er på rette vej. Jeg glæder mig. Det er så excited. Jeg glæder mig til den her dag. Det bliver så hyggeligt og sjovt og en skøn dag. Jeg er sikker på. I'm here. Lokalerne, som vi skal være i senere. Dansk Forfatterforening. Kan man se det? Okay, nu gør det altså på en underlig måde. Thomas, har du forstand på at skære en melon? Eller ikke en melon? En ananas? Det hedder en ananas, det der. Ja, det har jeg faktisk. Skal man skære top med først? Ja. Bare sådan her. Ja. Men så er der vel sådan en lang en, som er hård inde i midten? Jamen, tricket er, det er... Okay, det er simpelthen dum. Det er mad-tv. Tricket er så tager du og kører en side med der, en side med der, og der, og tager du og skærer med i skiver, så kan du skære dem i både, eller hvad der er i fil. Men hvad med den midterste der? Det kan du sagtens spise. Nå, det kan man godt. En skive, det er godt. Græller den her. Ja, og så kan du skære dem i skiver, og så kan du lave dem i både, hvis det er. Ej, smart. Og hvad er det? Der er mange af de der dimser med. Er du ikke efter det? Nej. Kanskje det ikke.
lige at se her. Vi har 4 borde, inddelt efter genre. Vi har et fantasy-bord. Vi har et sci-fi-bord. Vi har... Nu skal jeg lige... Katja, hvad for et var... Det her over, det var realismebordet. Og så har vi romance. Og så har vi... Så de forskellige forfattere, der skal sidde ved den genre, de skriver indenfor. Prøv lige at se de her flotte malerier oppe i loftet. Der skal være noget velkomst. Drink og en lille snack. High Readers bøger. Præmier. Herude en lille gavepose til gæsterne med navn på. Jeg ser. Ej. Og der er simpelthen alt muligt godt nede i tema af High Readers bøger. Så har vi et outfit check. En lidt krøllet hørskjorte, men den retter sig forhåbentlig ud, når jeg har haft den på lidt. Så ja, nu er der cirka, jeg ved ikke engang hvad klokken er, måske 45 minutter til folk begynder at komme. Vi er max klar. Glæder os helt vildt. Er der nogen, der ringer? Shit. Så kommer der en masse gæster ud af det blå. Det er fantastisk. Og så er der en hel masse ansigter her, og mange af jer i jeres Instagram hedder noget med bog. Så hvis jeg nu lige glemmer, hvad I hedder, så siger jeg bare noget med bog. Men så vil jeg lige præsentere vores forfattere, og jeg har skrevet ned, det er det er rigtig godt det her. Ja. Og der er pædagog og klar til os her. Men vi holder meget af det, for I hjælpe. Ja, det er også. En plads der, så kan man tro, Julia vil da lige sagt, jeg synes slet ikke, jeg er med, nok med i den her video. Kan man se? Ja, meget. Altså, man kan ikke se kagen. Jeg får ikke altid til bladene. Stop her! Jeg skal lave den over skulderen. Vi er vennerum. Nu er du med igen. Kage? Hej. Hej. Nå, du har fået hej i High Reader. Var du heldig. Du ventede bare på, at alle skulle tage, for at du kunne komme derhen. Jeg var også strategisk, da jeg tager kage. Ja. Vi kører en plade, en runde, og så er der en finale. Og der er præmier til vinderholdet. Jeg synes, man tager. Ej. Forfatterskab for mobilredaktør, at hvis du sætter forfatterskab på, så er det noget, jeg vil have. Ja. Og så gør jeg det for noget andet. Hej. Vi er nogen, der har skrevet en masse bøger. Så besluttede vi os for at sende det ind til et forlag, som vi holder rigtig meget af. Og jeg har fået lov til at sige på alles vegne, at vi elsker jer. Og tak fordi, at I tør satse på os. Og det her, det er ting, der relaterer enten til vores bøger, eller fra hvor vi kommer fra. Og så må I selv regne det ud. Men Line har skrevet verdens flotteste kort. Så expectations are high. Sådan. Tag det med hjem i jeres bil. Vi tror godt, det kan være. Okay. Vi skal ikke kigge på det nu. Det bestemmer I. Det må jeg godt sige. Så det kan godt være. Ja, det tror jeg også, jeg har det på. Så blev klokken 9, og jeg er godt krydret, må man sige. Det har godt nok været en lang og hyggelig og mega fantastisk dag, og
har hygget mig med alle de mennesker, der har været. Så nu er jeg på vej ned og finde Julie på Espresso House. Og hun lige sidder og venter. Og sikkert læser. Se lige en fin buket. Jeg fik af Katja og Thomas, fordi jeg kun har 2 uger tilbage. Det er lidt sørgeligt. Så er jeg sgu færdig på High Reader. Men jeg føler stadigvæk, at jeg er en del af familien. Så helt slipper de vil mig ikke. Håber jeg i hvert fald. Så ja. Vi vil finde Julie, og så vil jeg finde en kaffe, og så vil vi finde toget tilbage til Odense. Så vi kan komme hjem en gang midnat og sove. De var siddet og læst. Hold da op, det var noget langt. Jamen, jeg har jo også haft et godt stykke tid. 4 timer og komme igennem. Ja, det var godt. Men hej. Det er dagen efter High Reader jubilæumsfest søndag. Jeg sad i sofaen med dynen på. Vi kom hjem klokken 1:30 i nat, fordi vi skulle jo med toget klokken 10. Og så har jeg sovet indtil klokken 9:30, hvilket var så dejligt. Og så har jeg bare lavet ingenting og læst. Så det har været en perfekt søndag indtil videre. Jeg er 374 sider inde i ulykkens år, så jeg mangler ikke så meget igen. 70 sider, tror jeg. Og den er virkelig, virkelig, virkelig god lige nu. Altså, jeg synes, den er fed. Ej, den er gået op i limen der. Altså, jeg tror ikke, det er meningen. Nogle bøger, de kan jo godt gøre sådan. Ej. Nå. Eller er det meningen? Jeg forstår det sgu ikke helt. High Reader-festen i går, det var så hyggeligt. Det overgik sådan alle mine forventninger om, hvor hyggeligt det ville være. Altså, jeg havde selvfølgelig regnet med, at det blev hyggeligt og mega godt. Men det var bare fantastisk. Så mange søde mennesker og folk, man fik snakket med. Og de der 5 timer fra kl. 12 til 17 gik så hurtigt. Og så sad vi så også fra forlaget og forfatterne bagefter og fik noget pizza, og så sad vi og snakkede, og det var bare en perfekt dag. Og mit sociale batteri, det er på cirka 10%, så det skal lige lades op. Så ja, nu vil jeg læse. Klokken den er 9:30. Jeg har spist pizza til aftensmad. En frysepizza. Dejligt nemt. Og jeg er i snakhumør. Så I skal lige se, hvad jeg har købt. Jeg var i Netto og fandt dem her. Lay's Max Flaming Hot Chips. Og altså Flaming Hot. Så håber jeg, at I mener Flaming Hot. Altså, jeg elsker stærk mad. Jeg tænker, jeg vil lige prøve at smage dem her på kamera. For at finde ud af, om de egentlig er Flaming Hot. Okay, de er meget røde. Er vi klar? 3, 2, 1. Om de Flaming Hot, måske ikke helt. Men jeg tror, det er sådan nogle, når man har spist et par stykker, så brænder det sådan rigtig, rigtig. Men smagen, jeg ved sgu ikke. Er sådan lidt mærkelig. Jeg ved ikke, om man kan lide. Der er jalapenos i. Men jeg tror, de er veganske også. Det var nice. Så vi skal rate dem her fra 0 til 10, så tror jeg, vi giver den en 4 ud af 10. Men det er fint nok. Men det er ikke sådan wow overhovedet. Hallo? I går nok lidt højt oppe, men jeg kan stå på tæer. Eller jeg kan stå på flad fod. Der er virkelig flot solnedgang herude. Klokken er 9:30, og så det her synet udenfor. Jeg er simpelthen blevet færdig med ulykkens år. Altså, der er ingen tvivl. 5 ud af 5 stjerner. Den var så god, så fed. Hvis man er til historisk drama, hvis man er til karakterer, følge flere karakterer på én gang, emner om sådan fattigdom og adelige og ja, kærlighed, så skal man læse den her. Nu skal jeg så vente et helt år på, at toeren udkommer.
Altså, det er noget med, at den er planlagt til at skulle være 3 bøger. Og måske en tv-serie, der kommer til efteråret. Det virkede som om, at det var på trapperne. Jeg vidste ikke lige helt, hvad jeg skulle forvente, da jeg kiggede ind til den, men jeg må bare sige, at jeg er så positivt overrasket. Altså, den er virkelig, virkelig, virkelig fed. Jeg glæder mig så meget til toren udkommer. Der går så lige et år, men ja, jeg skal i hvert fald læse videre. Det er helt sikkert. Og med det vil jeg også sige, at det var slutningen for den her vlog. Jeg håber virkelig, I har nyt at se med. Jeg har i hvert fald synes, det var virkelig hyggeligt at lave igen. Tusind tak, fordi I så med, og vi ses et tidspunkt i en anden video. Hej!